Lol og din duder. Den sidste han er med. Nej, han er fandme ej! Tobi, lad bare være kald, hvis du ikke ved, hvor han er! Nice! Jeg er bom, jeg er bom. Der er en til B, der er en til B, main. Anders, lige ned. Lige der. Jamen, bare spil, jeg snakker. Fuck, den er lækker, Oliver. Ja, jeg ved det. Der er en, der står toxic. Ho, Anders. Nice, Jeff. Den sidste, jeg skal have 85. What the? Holy Anders, shit. Bare kan jeg spille med jer. Rolig tekster. Rolig tekst. Rolig tekst. Rolig tekst! Rolig tekst. Ja, hjælp Anders. Anders, hvad? Men det vil du godt lade være. You can see them. Where? Mom. In your mom's pussy. Yes. Han står og venter ved trappen. Kom igen. Lidt svært. What the fuck, har jeg allerede begyndt at skyde på derinde? Bare gå fuldt i kill. Hvad? Nej, han er short. Han er Ikke short. peek. Lad være med peek. Lad være sværger. Det er så godt, du selv. Ja, for jeg kan Gør finde du ud af det det. fedt? Må jeg lige sige, hvad jeg gør? I 10. runde, ikke? I 10. runde. Du citerer det, som Kasper han sagde i 10. runde. Jeg har allerede givet op på det her game. Vi kommer aldrig til at vinde. Et hav, siger jeg! Var det en tsunami? Det var en fucking tsunami, bro. Det var vel ikke Stillehavet. Lol. Midt. Åh! Skal vi ikke fjerne Just 2? Jo. Anders, Jeg kan ikke lide den her vand. Fuck is Anders har fået stået op i røven til bare, Fuck, du var en klam fetish, Anders. Fuck off B. Yellow, you're not B. Yellow. Thank you. I spasser bare rundt. Fuck the fuck. What the fuck? Åh! Jeg caller jer for Ace nu. Nå. Okay, jeg caller for... Yo, you better not be going B. I'ma whoop your ass. Ved det så bare. Men mener du, at det fyrskab? Har du det fyrskab? Du døde bagfra. Super luder, det var. Jeg er ikke en leder. Jeg er en super leder. Det super. Why the fuck? Get played. Ej, du er dum. You dead now. You dead. Nej. Amy. What the fuck? Anders, hjælp! Jeg er Hjælp! flasher. Anders, ikke bare fucking kast de der lorteting!